Jeg har 90'er barn og nok altid været det dengang, man ville kalde en drengepige. Det ved jeg ikke, om man ville sige i dag. Men jeg følte ikke rigtig, at jeg passede ind i folkeskolen, og jeg gik i store bukser og hang altid ud med drengene og stod på skateboard. Og mange af de kunstnere, jeg så i mediebilledet, det var sådan nogle kvinder, der sang helt vildt pænt og sexkillinger. Og sådan. Jeg kunne ikke rigtig identificere mig med det. Og så en dag sad jeg og så MTV, og så kunne jeg bare høre den her kraftfulde stemme, der kom ud af fjernsynet, og den her seje kvinde med lyst hår og ring i næsen, og det var hollandske Anouk, som sang Nobody's Wife. Og der var bare helt blown away, og tænkte sådan, okay, jeg er en kvinde i baggy jeans, og synger helt vildt kraftfuldt, og nærmest opfører sig som en mand. Og i forhold til altid at få at vide, at jeg skulle dæmpe mig, og jeg skulle synge lavere og sådan, så var det bare virkelig fantastisk for mig at se hende her brage ud af mit tv og være sådan, du kan godt være kvinde på den her måde, du kan godt være artist og synge på den her måde. Det var virkelig et skelsættende øjeblik for mig, der vidste, at sådan skal jeg lyde, sådan der vil jeg gerne synge, sådan der vil jeg gerne. Hun var virkelig en stor inspiration for mig. Og så i mange år, så eksperimenterede jeg med en masse forskellige konstellationer i forhold til rockmusik og mit tidligere band osv. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg var mig selv. Jeg havde super svært ved at finde ud af, hvem jeg var, tror jeg. Og inden for de sidste par år, er jeg virkelig fundet tilbage til kernen af, hvem jeg er fra mine teenageår. Og ja. Det er så meget nemmere at være sig selv, det er så meget mere frigørende, og ja, det føles bare fedt. Og min oplevelse med Anouk er også super vigtig i forhold til, at piger og drenge er nødt til at få et nuanceret billede af mennesker og artister, og hvem man også kan være. Den der spejling er super vigtig, så det betød mega meget for mig. Jeg har altid været meget fascineret af de store diva-sangerinder som Whitney Houston og Mariah Carey og jeg synes bare altid de har været mega fantastiske, og jeg er en mega sucker for en fed popsang. Så den der diva-licious flødefraseringerne og fingeren og det der over the top output. Det er noget, der altid har fulgt mig. Men jeg tænkte sådan, jeg skal være rocksanger, og jeg skal synge rockmusik. Og så ved jeg også eksperimenteret med, jeg har engang været sanger i et big band, og har også gået på MGK. Men jeg blev altid smidt ud af hørelærertimerne, fordi jeg kunne lade være at grine. Jeg fik altid super dårlige karakterer i de teoretiske prøver, men mega høje karakterer i de kreative prøver, men fandt bare ud af, at jeg skal ikke sidde og spille bifagsklaver, jeg skal ikke sidde og synge Doremi, jeg skal være i et øvelokale, jeg skal ud og spille. Og al respekt til de andre, der går på MBK og Kons og alt sådan noget, men jeg skulle bare noget andet. Så det har helt sikkert været en rejse for mig at finde ud af, at prøve at dyrke nogle forskellige ting og finde ud af, hvad retning jeg skulle gå. Jamen, jeg søger min inspiration i mit liv, og de tanker, jeg har, og de valg, jeg træffer, og de oplevelser, jeg gør mig, og erfaringer, jeg gør mig. Og så er jeg super inspireret af bands som Bikini Kill og L7. Nogle af de kvinder, der gik forrest i forhold til at tale om feminisme, og ligesom være en aktivist i sit eget liv, og ikke kun personligt, men også musikalsk, og det har været nogle forbilleder for mig, som jeg stadig trækker rigtig meget på, som jeg synes er mega fede. Jamen, kunst for mig, det skal, og det er lige meget om det er musik, eller om det er billeder, eller om det er poesi, altså det skal kunne røre og inspirere. Altså, hvis jeg kan røre et andet menneske til at ville noget i sit eget liv, så synes jeg ligesom, jeg har gjort det, jeg skulle, eller sådan. Fordi det var den gang en, der gjorde for mig, så jeg har sådan en pass it on, eller sådan. Når du spiller musik, så skal du kunne røre og inspirere andre mennesker, og det synes jeg
en kunstners vigtigste opgave i virkeligheden. At give noget af sig selv. Så det er sådan... Det er sådan, det lyder mega corny, men det at være mig selv og være autentisk og ikke prøve at ligne at være noget, jeg ikke er, det er meget, meget vigtigt for mig i både min visuelle identitet og mine sociale medier og i min musik og i min performance, når jeg står på scenen. At det er sådan, ja, altså det tøj, jeg har på, har jeg også på lørdag aften, når jeg går i byen. Jeg prøver ikke at være en eller anden punk rock Barbie, der er klædt sig ud. Altså det er bare mig.